Jeg må ikke snakke nu, fordi der lige først ringede når der var til hænge. Så da jeg snakke med hende. Ja. Bare så lige ved selv. Så. Nu vender jeg det, når man snakker med det. Og du er den anden øre. Og du er den anden øre. Det er venstre øre. Men det holder øre. Ja, det er venstre øre. Er det rigtigt? Ja. Nej, det er venstre øre. Det er højre. Nej. Det er nok lige et stort. Ja, det er højre hoved. Det er venstre hoved. Højre hoved. Jeg flytter lige holderne. Okay. Hej, Karine. Hvad er du har til affald? Ved du det ikke? Det vil jeg have lidt.